Jeg vil vlogge i dag, nu når jeg stadigvæk ikke har min Instagram, som jeg kan opdatere på story og sådan noget. Vi skal til stævne, det er først senere, og det bliver rigtig sjovt, og det vil jeg gerne vise jer. Lige nu er vi på vej ned til Faxe, fordi vi har nogle udlejningsboliger, hvor vi lige skal fremvise et af dem til nogle mulige lejere. Så følg med. Så er vi lige i vores lejebolig, og her skal vi fremvise for fem par, der kommer og kigger, og så håber vi selvfølgelig, at vi finder den perfekte lejer. Vi kommer hjem, og vi skal til at have noget frokost. Lige slappe en lille smule af, inden vi skal afsted til stævne. Ja. Så er vi på vej ud i stallen. Vi har lige hentet den bil af vores biler, der trækker traileren. Det er en hybridbil, så den har vi lige haft sat til ladning før. Så den er klar til at køre noget af turen på hybrid. Klar. Frederik han striler Belle. Jeg har pakket traileren. Det tager ikke så lang tid at køre til Mårum, så vi kører her om et kvarter cirka, og så, ja, så ser jeg, hvad der sker. Så kom vi hjem på stævnet, og det gik faktisk okay. I første klasse, der rider jeg lidt for tæt på en lodret, hvor jeg lader hende rende lidt. På en afstand på 5 galopspring, hvor jeg skulle have siddet lidt med imod til sidst, og det får jeg ikke gjort. Og så hun bliver lidt flad, og så tager hun på dem. Fair nok for det. Resten af turen gik skide godt, så det var bare en dum rytterfejl. Så havde vi vores debut i MB, og det har hverken Belle
nogensinde startede, eller jeg nogensinde startede, så det var jo ret vildt. Jeg går ind og starter med at lave en dum rytterfejl, kommer over nummer 1, og så fordi at jeg har lavet hende rende lidt i LA2'en, så støtter jeg ikke bare lidt op, men jeg støtter alt for meget op ned til 2'eren, hvor der er 5 galopspring, og jeg sidder egentlig bare forhængt i hende og forhævet hende lidt i munden, så afstanden den er der bare overhovedet ikke, så hun vælger at stoppe. Og jeg kommer på igen, og vi rider resten af klassen fejlfrit. Så det var bare en dum rytterfejl. Og hun klarede resten af klassen til UG. Hestens første MB, rytterens første MB. Og så laver jeg så grim en rytterfejl, at det er sgu fair nok, at hun gjorde, som hun gjorde. Så er jeg egentlig bare glad for, at vi kom hele banen igennem. Og at hun egentlig viste, at det kunne hun sagtens. Så super fedt. Dum rytter. God hest. Nu skal vi til Tølløse og hente et beamerdækken, som jeg har fået lov til at låne et stykke tid, som jeg både skal bruge på Belle og Ferrari og på Geo. Så det bliver rigtig, rigtig dejligt at få lov til det. Hej vloggen. Take 2. Hvad vil du gerne sige? Så fik vi hentet vores beamerdækken. Eller ikke vores. Et, jeg har fået lov til at låne de næste par uger. Så lige nu er vi egentlig bare på vej hjem fra Tølløse. Tølløse ligger sådan omkring Holbæk og Roskilde ish imellem. Så vi har lige sådan en teams tur på vej hjem også til Charlottenlund. Og så klokken også ved at være sengetid. Nu er klokken 8:30. Jeg skal lige finde noget at spise, så ja. Hej vloggen. Tak fordi I så med.